Jeg hedder Medusa. Jeg er 7 år gammel. Jeg er rigtig god til at spille violin og danse. Medusan Ratna Sekerdon bor alment hos Midtjysk Boligselskab i Højvangen uden for Silkeborg. Hver tirsdag og torsdag går han til violin. Det er blandt andet projekt Højvang, et boligsocialt projekt, der arbejder med at skabe fællesskab og tryghed i de almene boligafdelinger i Højvangen, der står bag musikundervisningen. Børnene bliver undervist på Niels Ebbesen skolen, hvor Medusan går i 1. klasse, og undervisningen er gratis. Hvad får børnene ud af det? De får en masse glad. De får fællesskab. De får glæden ved musik. Og de lærer en del om musikken. Og hvordan deres krop er musikalsk. Alle dem, som går til Sistine, vi skal synge nu. Alle sammen synge. Undervisningen foregår efter det venezuelanske system El Sistema, der fokuserer først på passion, udtryk og samvær, dernæst på egentlige musikalske færdigheder. Det giver børnene nye måder at udtrykke sig på. Hvad synes Medusan mon er det sjoveste ved at gå til violin? Og lege. Er det sjovere at lege end at spille violin?